Velkommen til Kok Amok. Påskespecial. I dag så skal vi lave lækker påskemad, og bagefter laver Oliver saftevand. Påskesaftevand, selvfølgelig. Først så skal vi lave en dejlig påskemad. Så skal du bruge et stykke råbrød og pesto og 2 påskeæg. Først så smører vi pesto på råbrødet. Dejligt. Sådan. Pesto. Og så til den anden mad. Fordi Oliver han tøver sådan noget. Jeg får også noget af hans saftevand. Sådan. Og så skal vi lave det sidste. Så skal jeg have et påskeæg. Sådan her. Og sådan her. Lækker påskemad. Så kommer vi til Oliver. Jeg starter med noget blandet saft, light rød. Ja, rød blandet light til saft. Det Fra Rynkeby. Ja, fra Rynkeby. Det er det, vi kalder påskedrikken, det her, vi har med at lave. Jeg synes, det er et godt stykke. Sådan der. Ja, sådan der. Skal vi have citrus? Ja, noget citrus. Citrus. Altid delicious. Så skal vi have sådan en fersken op, hvis Ja, sådan gud. have 40% ekstra. Ja, ekstra. Det bliver lækkert. Delicious. Så skal vi have noget løgilsmose. Løgilsmos. Jeg tror, hvis det er købt i Irma eller Fakta. Det er i hvert fald blevet købt på en. Hvordan? Nu ligner det smoothie. Lækker smoothie. Så skal vi have noget vild morgenjuice fra et eller andet. Vild 100%. Og hvor kommer det fra? Det kommer fra Rynkeby. Ja, igen. Ja, i byen. Hold løgmos. Jeg tror der her på det der lille skæb, hvis du kan se. Nej, Skal vi ikke afbryde. Vi kan med film på løgmos. så skal vi have noget landlord musicjuice. Ja, Omstillet af koncentrat. koncentrat. Så skal vi have juice. Og til sidst, og vigtigst, et påskeæg. Og det tager du lige påskeægget. Nej, det skal også have noget vand i. Ja, så skal vi selvfølgelig have påskeæg. Det er vigtigt. Og stop. Det er jo så selv en påskedrik. Og skumbanan. Skumbanan. Vi filmer på skumbanan. Vi zoomer ind på. Jeg tror sikkert, det er væk, og så zoomer jeg lidt ind. Og det er ligesom et malt æg. Du skal ligesom knække det, og så skal man pille alt det lækker udenpå. Og så kan du også bare bruge sådan en kødvarer, hvis du har en. Så bare sådan over på træerbanken og putte smudderet i. For satans. Okay, godt. Prøv at se, så kan man se lidt chokolade. Ja, så kan man se noget chokolade, ikke sådan? Nu har vi vist, hvordan man gør. Nu gider vi ikke mere. Og så deler man denne skumbanan over. Ja, i 2 stykker, og den anden spiser man selv. Okay. Det skal selvfølgelig nogle skumbananer dernede. Ja. Og så skal det bare lige stå i træk i 5-6 minutter. Så Måske kan vi få lidt der blandet saft. saft fra Rynkeby. Det skal også have lidt farve. Det skal være lækker. Og der. En smule lille drik. Nej, nej. Og hvad mangler vi? Mangler lidt mere citrus. Ja, det er mere citrus så. Citrus så. Vi skal bruge en hel dåse. Nu er det i hvert fald lidt mere på den her citrus. Skal vi lige blande lidt rundt. Så skal jeg lige blande lidt. Så skal vi tørre op efter. Efter du har spildt lidt på bordet. Som sådan her. Fordi det er meget farverigt. Ja. Så lækker det saft. Så mangler vi kun at servere det.